Jeg hedder Christian Hågen, og her er mine vigtigste tips til at handle secondhand trygt og nemt. Gør dit forarbejde. Tjek tidligere salg på Tradera for at forstå, hvad modellen normalt går for. Standen afspejler prisen. Et ur, der er new old stock, vil normalt koste mere end et brugt ur. Når du kender forskellen, kan du gøre et smart og trygt køb. Bed om ekstra billeder. Sælgeren vil selvfølgelig gerne have en god pris, men hvis du savner detaljer, så spørg efter flere billeder. Fokuser især på skive, bagkasse og krone. Her afsløres stand og originalitet, og det kan gøre en stor forskel på dit køb. Læs teksten grundigt og stil spørgsmål. Det handler naturligvis om forelskelse, men et godt køb kræver, at du læser beskrivelsen nøje. Hvis noget er uklart, så spørg sælgeren direkte. Det sparer dig for overraskelse. Sæt dit budget på forhånd. Det er nemt at blive revet med i auktionens sidste sekunder, men beslut dit maksbeløb på forhånd og overskrid det ikke, selvom fristelsen kan være stor. På Tradera kan du også finde fastprisannoncer, hvor du kan købe direkte uden at byde. Det gør det endnu nemmere at handle trygt og bevidst. Brug Traderas funktioner til tryghed. På Tradera kan du bruge automatisk bud, så du ikke behøver at sidde foran skærmen hele dagen. Køberbeskyttelsen giver ro i maven og sikrer, at dit køb altid er trygt. Så kan du nemlig fokusere på at finde det helt rigtige. Det var mine tips for denne gang. Husk, at secondhand er for dig, der vil have mere ud af dit køb. Mere kvalitet, mere personlighed og mere omtanke. Husk, de bedste fund starter ofte hos Tradera, og jeg er altså lige ved at byde her i de sidste sekunder på det her fantastiske Santos. Jeg må lige undskylde det et øjeblik. Jeg er altså også